Vi er på en brændende platform. Vi skal have flere ledige job i Odense. Det skal ikke bruges som en eller anden billig arbejdskraft. Det skal føre til et job. Den skal vi sige, tiltro, vi har til forvaltningens arbejde, at det er, at det kan gøres bedre, det her. Man risikerer simpelthen, at der er en gruppe af unge mennesker, som har nogle sociale problemer, som vi risikerer at tabe på gulvet. Det er en indsats, som ikke længere er den rigtige i forhold til at få bragt ledighed ned i Odense, som jo er rekordhøj. Så er der igen truffet dramatiske, radikale beslutninger i beskæftigelses- og socialforvaltningen i Odense Kommune. Tirsdag den 24. januar sagde et næsten enigt politisk udvalg ja til at omlægge beskæftigelsesindsatserne, sådan at der fremover skal være mere fokus på praktikker i private virksomheder, kombineret med såkaldte mere jobrettede individuelle samtaler. Noget, der prioriteres på bekostning af store traditionelle aktiveringsprojekter, som blandt andet bygningsrenovering. Det er vi selvfølgelig ked af, for vi synes, vi har en god og sund virksomhed, hvor vi løser vores kerneopgave. Vi er sikkert 20 holdledere. Ja. Sagde tillidsmand Henrik Edvardsson til Odense Ser Rødt i sidste uge, efter at man på bygningsrenoveringen blev orienteret om, at der kunne komme omfattende besparelser på projektet. Der siden starten af 80'erne har udført praktiske opgaver for kommunale institutioner med hjælp af arbejdsløse borgere i forskellige ordninger. Vores kerneopgave det er at få ledige i job eller uddannelse. Og det gør vi, løser vi på den måde. Vi er jo ved at have noget håndværksmæssigt arbejde, hvor vi så tager dem ind, og så prøver vi på at få dem i job og uddannelse. Og det lykkes vi på den med. Der er ikke tvivl om de umiddelbare konsekvenser, hvis Odense Byråd vælger at følge indstillingen fra Beskæftigelses- og Socialforvaltningen den 24. januar. 285 medarbejdere, det er blandt 165 fleksjobbere, vil miste deres arbejde, når man nedlægger projekterne pensionistservice, flådestyring og store dele af bygningsrenovering, med den begrundelse, at de ikke er effektive nok, når det handler om at få de, der er i aktivering, videre til uddannelse eller ordinært arbejde. Odense Kommune har landets fjerde højeste ledighed. Vi har i årvis kæmpet for at få nedbragt ledigheden, men er ikke lykkedes med det. Der er kommet en ny beskæftigelsesreform, som peger på, at lige præcis ved at skrue op for virksomhedsindsatsen og ved at skrue op for samtalerne, så kan vi bedre lykkes med at få de ledige i arbejde, end ved at bruge de metoder, som vi historisk set har brugt her i Odense. Den overordnede tilgang er jo, at vores forvaltning har jo fuldt byrådets indstilling om at gøre det, der er mest effektfuldt. Og der har man kigget ind i de områder, som vi nu har arbejdet med et stykke tid, og som I er bekendt med af pensionistservice og byg, og så er det vores flådeservice. Og der har man fundet ud af, at det giver ikke effekt nok for pengene. Det er jo det, som forvaltningen har fremlagt for os, både Carsten Koch, erfaringer fra andre kommuner, men i virkeligheden også sund fornuft, at hvis man kommer tættere på den virkelighed, man skal ud og være i, hvis man som indvandrer kommer til landet og kommer ud på skoler sammen med danske elever, så er ens chance for at blive integreret væsentligt større. Så på den måde, så tror jeg rigtig meget på, at elementer og idéer i det her virker. Den overordnede begrundelse for at lukke de kommunale aktiveringsprojekter, noget der i parentes bemærket sparer forvaltningen for 48 millioner, er, at de ikke er effektive nok til at få folk videre i uddannelse eller ordinære jobs. Noget man undrer sig over på bygningsrenovering, hvor man ifølge forvaltningens egne tal har 55% videre i job eller uddannelse efter 3 måneder, imens de tilsvarende tal for private virksomhedspraktikker siger 27%. Tallene for private virksomhedspraktikker, de er jo ikke ret gode. De ligger helt på 20%. 27%, hvis man tager flexjobberne med, så er det. Men det er jo ikke gode tal, tænker vi, i forhold til vores. Så vi synes ikke, det er rigtigt. Okay, men kan der ikke være noget i det her med, at man kommer ud på en rigtig arbejdsplads? Jo, det vil være fint, hvis de rigtige arbejdspladser de var klar til at tage imod de borgere, vi har. Så vil det være fint, men det tror vi ikke på, det er.
at man kan ikke sammenligne de to tal. Man er simpelthen nødt til at gå ind og kigge på den enkelte gruppe. Der er, jeg tror, omkring 10 forskellige grupper af borgere, der er igennem et projekt som bygningsrenovering. Og det, som forvaltningen har gjort, og det har vi spurgt meget ind til i udvalgets behandling af det her, det er jo dels at gå ind og kigge på, hvordan er det, at forventningen kan være for den enkelte gruppe i forhold til at få dem hjulpet videre ud på arbejde, kontra hvad er det ved ikke bare at lave en virksomhedsindsats, men altså også ved at kombinere med, at vi skruer op for samtalerne, vi så i stedet for ville kunne lykkes med. Og som sagt har vi spurgt rigtig meget ind til det, for vi har vel været sikre på, at vi står på et faktuelt grundlag, når vi træffer den her beslutning, så det ikke bare bliver, hvad den enkelte nu synes eller vurderer, der kommer til at ligge til grund for en så omfattende ændring af den måde, vi gør det på. Hvor det står klart, at 285 medarbejdere mister deres job for, at Odense Kommune kan blive bedre til at få arbejdsløse borgere i job og uddannelse, så er det mere uklart, hvad man vil gøre for blandt andet de mange flexjobbere, flest på pensionistservice, der pludselig står uden et job, der for de flestes vedkommende har været svært at få, når man har nedsat arbejdsevne. En uklarhed, der har fået Enhedslistens Ulla Chambliss til at tage forbehold for beslutningen i det politiske udvalg. Flexjobberne kan ikke på samme måde gå ud og få et job som du og jeg, fordi de skal have et job på nogle særlige betingelser, måske med nogle særlige skånehensyn. Derfor er det rigtig, rigtig vigtigt for os, at vi skal have set på, hvordan vi kan hjælpe dem videre. Og det vi også gerne vil have belyst, det er, om der er nogle jobfunktioner i Odense Kommune, som de kunne overtage. De skal selvfølgelig hjælpe os, det er jo et fælles ansvar, og derfor vi også er valgt som politikere til at sige, hvad vej skal de så? Og nu, inden jeg kørte herind, der nåede jeg lige at læse en overskrift på TV2 Fyn, at der er faktisk anlægsgartner, der mangler praktikanter og for så vidt også flexjobber. Og så jeg tror ikke, det bliver så svært måske at gå ud og så finde nye arbejdspladser i det private til de her mennesker. Hvis vi samlet set tager de medarbejdere, der er ansat, så er det op imod 300 medarbejdere, desværre, der bliver ramt i den her forbindelse. Og en gruppe af dem, det er rigtig nok flexjobbere, og der ved vi, at der er det sværere at finde et andet arbejde. Og derfor har vi også bedt om, at vi allerede i februar får en sag på fra forvaltningen, hvor vi politisk set kan skrue op i forhold til den indsats, der ellers var lagt op til, i forhold til at kunne hjælpe de her flexjobbere, der nu bliver ledige, ind på en privat virksomhed, eller, og det er den anden ting, vi har bedt om at undersøge, om der er mulighed for at skrue op for antallet af flexjob, vi har i Odense Kommune, sådan at man kan finde et andet arbejdssted i Odense Kommune, når nu det er sådan, at der, hvor man har været ansat, og har gjort et godt stykke arbejde, at det lukker. Og så er det ikke kun fremtiden for de 165 flexjobbere, der bliver fyret, der er usikker. Der er også tvivl om, hvorvidt en ny strategi med fokus på private virksomhedspraktikker frem for kommunal aktivering er den rigtige løsning for alle arbejdsløse borgere. Det er særlig bygningsrenovering, som vi ikke tror er særlig klog, at man bare lukker og slukker. Man risikerer simpelthen, at der er en gruppe af unge mennesker, som har nogle sociale problemer, som vi risikerer at tabe på gulvet. Fordi det, man vil sætte i stedet, det er nogle flere samtaler. Det er godt nok. Og så virksomhedspraktikker ude i private virksomheder. Og der tror jeg bare ikke, at det er nok til den her gruppe. De har simpelthen brug for, at de kommer ud sammen med nogle andre unge, sammen med nogle håndværkere i et miljø, hvor de både laver noget fornuftigt, men også med nogle håndværkere, der formår lige at give et los i bagdelen, og det skal til at strybe dem lidt med hånden, og det skal til, så de lærer, hvad det vil sige at komme ud på en arbejdsplads. De får snuset til nogle forskellige områder. Og hvis vi bare lukker og slukker det, så risikerer vi, tror jeg, at nogle unge står tilbage på perronen og ender i større arbejdsløshed. Siger SF's Brian Dybro, der ikke er repræsenteret i det politiske udvalg for beskæftigelses- og socialforvaltningen. Vi laver det hele, når vi... Et synspunkt, der bakkes op på bygningsrenovering, hvor man gennem årene har haft mange unge arbejdsløse med andre problemer end blot ledighed. Jamen, når der kommer nogen herude, så er vi jo klar til at tage imod dem. Vi har jo en social side også, hvor vi for eksempel... Der kommer nogle, vi har folk, som vi tænker, der er måske et misbrugsproblem her, så kan vi måske få dem skubbet det rigtige sted hen. Boligløshed er jo også et problem for mange unge mennesker i dag. De bor jo rundt omkring på hylder ved venner og bekendte, og det er ikke heldigt. Det,
så kan vi også måske være med til at skubbe i de rigtige, eller kunne vi følge være, hvis vi fik lov til det, være med til at skubbe i den rigtige retning. Ensomhed er også et stort problem for mange mennesker, ikke? Vi tager dem ud af ensomheden her, får dem med ind i et socialt fællesskab, de får kammerater, de får kolleger, de får noget mere end bare en virksomhedspraktik. Jeg tror ikke, at de har den tid uden privat virksomhed, hvor der skal produceres noget, til at tage sig af nogle unge, der er sådan lidt på kanten. Og sådan en virksomhedspraktik, jamen den tager 4 uger, og hvad så? Så skal de gå et par uger, inden de kommer til en samtale på kommunen igen. Og på den måde tror jeg bare, at man kommer til at tabe nogle unge. De har brug for det der med hver morgen at stå op og skal ud og være en del af det her fællesskab. Beslutningen om at omlægge den kommunale beskæftigelsesstrategi i Odense kommer i byrådet den 22. februar. Og et sidste spørgsmål i denne omgang må være, om de folkevalgte er trygge ved, at den nye strategi kommer til at virke, eller om der blot er tale om en spareøvelse i en hårdt trængt forvaltning, der på denne måde kan frigøre 48 millioner på den årlige drift. Jeg er overbevist om, at vi kan gøre det bedre. Jeg er overbevist om, at udgangspunktet for at gøre det bedre med de økonomiske forudsætninger, vi har, bliver bedre med det, vi har vedtaget i udvalget. Vi kan sige, hvis du kigger ind i vores budgetter, så bliver der jo penge sparet. Så det er så de overvalg, man tager med, men der bliver sparet penge i vores budgetter. Så det er simpelthen for at dække et hul. Hvis det hul ikke bliver dækket, så skal vi ud og spare på nogle af de andre sociale ting, der er. Det kan være værestedene, det kan være nogle af det, vi snakker om i forhold til de svageste borgere, hvad de får af tilbud, misbrugsrådgivning, alle sådan nogle ting. Alle de ting, som vi gør der, hvis vi ikke får lukket hullet på de 35 millioner, så skal vi ud og spare et andet sted. Jamen, der er jo ikke nogen tvivl om, at vi ville jo rigtig gerne have været foruden at skulle sætte nogen som helst af de her op mod 300 mennesker i den situation, at de nu kommer til for nogen, forhåbentlig kun i en kort periode, at stå uden et arbejde. Men lige præcis fordi vi ved, at de, der er ansat i et flexjob, at de er i en ekstra sårbar situation, er det jo, vi politisk har sagt, så er vi nødt til politisk at træffe en beslutning om at skrue op for indsatsen i forhold til at kunne hjælpe dem. Men det nytter jo ikke noget, når det er sådan, at det, vi har sat dem til at gøre, og som de i øvrigt har løst på rigtig fin vis, at det er en indsats, som ikke længere er den rigtige forhold til at få bragt ledighed ned i Odense, som jo er rekordhøj. Jeg tror simpelthen, man har glemt, at der også er en social dimension her. Det hedder beskæftigelses- og socialforvaltning. Og jeg tror, at man lige skal huske at have fokus på det sociale arbejde, som jo altså tager tid og som gør, som forudsætningen for, at man kan lave noget fornuftigt socialt med de her mennesker, jamen det er også, at man har en relation. Og det tager tid at opbygge, og derfor tror jeg, at bygningsrenovering er godt. Det kan jeg se, at socialrådgiverne jo lige præcis også peger på, at de her unge, de har brug for også at komme ud i nogle fællesskaber med nogle andre unge, inden at vi presser dem ud i virksomhedspraktikker, i private virksomheder, hvor de ikke har de her fællesskaber og medarbejdere, der er gearet til at tage hånd om de sociale problemstillinger.